Hvad så? Velkommen til Elektronørderne. Hvad så? Hvad var det for noget? Hvad så? Oh, the fucking pussy hole. Okay. Okay, Jeg bruger lige en bil. Åh, for helvede! Jeg ramte dig. Nej, men du rammer fandme, da den havde ramt. Bøs. Det Skulle har... der noget skud? Jo, der var sgu. Hvad? Shit. Nej, Du må, ikke man må ikke se på andre. Jeg ser det heller ikke på dig, jeg sigter det sådan Ja, noget. okay. Hvorfor Ja, ikke vi være har skud? en motor her, som selv er, jeg selv har sat delene sammen. Og så en lille kontakt. Og nu ser du på den. Fire kan. Ja. Så... Hvis du går, jeg pisse lidt om. Nu kæft. Så har vi... Det var motor. Og så har vi... en kontakt her til en generator. Der kommer strøm fra batteriet over til motoren, lige prøve en som så kører den anden motor rundt. Og den får så diode, den får så dioden til at virke. Og vi kan lige prøve. Og det syge hoved! Og så har vi eller andet sjovt noget her. Ret nice faktisk. Skud. Og så faldt den så af. Skud. Nej! Du er syg i hovedet nogle gange, Christian. Nej, nej, hvad snakker du om? Jeg er ikke syg i hovedet. Hvad sker der? Hvad sker der til? Du skal ikke putte dine fingre derinde i. Kom, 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 stand nej, fordi så ødelægger du den her. Nemlig, ja, det skal der. Og så er der også en glødepære. Den bliver ikke varm. Nå. Jo, jo. Glødepære bliver varm. Ja, den er sgu ikke varm endnu. Nå, endnu. Endnu! Nå. Den er lunken. Ja, hvad fanden er det her? Det er til opladning. Det vidste jeg ikke. Nej. Hvad? Nej, jeg gider. Jeg ved ikke med idioter. Ja. Hvad mindre idioter end dig, en lille fag? Fælget. Så ville det passe så dårligt, hvis du ramte til fucking kamera. Bare sådan. What the fuck? Alting kører på samme tid. Lækker. Og lige motoren. Det var elektronerne. Tak for i dag.